Dette er min prædiken for søndag den 28. juni 2026. Denne søndag er det 4. søndag efter Trinitatis. Søndagene efter Trinitatis er kendetegnet ved, at bibelteksterne især handler om, hvordan vi som kristne skal leve vores liv. De kredser med andre ord om den kristne etik og morallære. På denne søndag handler teksterne om næstekærligheden. De udfordrer os til at overveje, hvordan vi møder vores medmennesker, og hvor langt kærligheden egentlig rækker, eller kan række. I dagens læsning fra 5. Mosebog hører vi, hvordan Gud befaler Israels folk at tage særligt hensyn til samfundets svageste. Man må ikke blot rage alt til sig, men skal lade noget blive tilbage til den fremmede, den faderløse og enken. Som der står: Når du høster kornet på din mark, og du glemmer et neg på marken, må du ikke vende om for at samle det op. Lad den fremmede, den faderløse og enken få det, for at Herren din Gud må velsigne dig i al din gerning. Når du slår dine oliven ned, må du ikke gå grenene efter. Lad den fremmede, den faderløse og enken få, hvad der er tilbage. Når du høster druerne i din vingård, må du ikke plukke rent efter dig. Lad den fremmede, den faderløse og enken få, hvad der er tilbage. Det er et meget konkret udtryk for næstekærlighed. Man skal ikke blot tænke på sig selv, men også på dem, der har mindst. Dette ideal har sat dybe spor i den vestlige kulturhistorie. I Danmark møder vi det blandt andet i Johan Ludvig Heibergs høstsang Marken er meget fra 1846. Der synger vi stadigvæk i dag, og den udtrykker tanken, når vi synger: Riv nu marken let, det er gammel ret, fuglen og den fattige skal også være mæt. Den slags næstekærlighed kan de fleste nok tilslutte sig. Jeg vil endda gå så langt som at påstå, at flertallet af danske kristne i større eller mindre grad forsøger at leve efter dette bud i deres hverdag. Danmark har altså dels stærkt foreningsliv og et stort antal velgørende organisationer. Selvom vi betaler en relativt høj skat, giver danskerne fortsat betydelige beløb til velgørende formål af egen lomme. Den gavmildhed har vi også mærket her i denne kirke, hvor vi for nylig modtog lidt over 12.000 kroner i private donationer. Det er vi naturligvis meget taknemmelige for vi lever som privat kirke af folks generøsitet. Dette næste kærlighedsbud møder vi også i dagens epistel fra Romerbrevet. Paulus skriver her om et fællesskab, hvor ingen lever alene, og hvor ingen alene bærer ansvaret for sit liv. Som han skriver: Ingen af os lever for sig selv, og ingen dør for sig selv. For når vi lever, lever vi for Herren, og når vi dør, så dør vi for Herren. Paulus fortsætter i teksten med at opfordre os til ikke at dømme hinanden for hårdt. Vi er alle syndige og fejlbarlige mennesker. Og derfor skal vi være varsomme med at sætte os til doms over andre, lyder det. Som han skriver: Lad os derfor ikke længere dømme hinanden, men I skal meget hellere dømme sådan. Ingen må bringe sin broder til at snuble eller falde. Også denne del af kærlighedsbuddet tror jeg, at mange danskere forsøger at leve efter. Vi er generelt et folk, der lægger stor vægt på fællesskab og på at hjælpe hinanden. Selvfølgelig er der områder, hvor vi kommer til kort. Mange ældre oplever ensomhed,
og vi er måske ikke så gode til at besøge hinanden, som vi tidligere gjorde. Men sammenlignet med mange andre lande, har Danmark fortsat en stærk tradition for frivillighed, omsorg og socialt ansvar. Den næste del af dagens næstekærlighedsbud, som vi møder i dagens evangelium fra Matthæus, er imidlertid langt vanskeligere at efterleve end de 2 dele, vi hørte før. Jeg vil endda påstå, at vi her møder et bud, som kun de færreste mennesker virkelig kan leve op til. I det, som også kaldes bjergprædikenen, hører vi, hvordan Jesus taler om et næstekærlighedsbud, og hvordan han adskiller sit næstekærlighedsbud fra det, som fandtes i det gamle testamente. Som det lyder: I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjende og bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske faders børn, for han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn kan I så vente? Det gør tolderne også. Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedninger også. Så vær der fuldkomne, som jeres himmelske fader er fuldkommen. Det, som her er markant, er, at Jesus siger, at man i modsætning til det gamle testamente, nu ikke kun skal elske sin næste, men også sin fjende. Jesus radikaliserer derved kærlighedsbuddet, og løfter det op til et stadie, hvor alle er lige, og hvor Gud ikke gør forskel på nogen. Gud og Guds kærlighed er for alle, både gode og onde. Som det lyder: for han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. For mange er dette radikale næstekærlighedsbud dog så ekstremt, at det er svært at følge. For en ting er at elske sin næste, men noget andet er også at elske de mennesker, som gør os ondt. Det kan virke umuligt. Men inden nogen forkaster denne type næstekærlighed af den grund, bør man være opmærksom på, at Jesus også selv udtrykker det umulige i dette næstekærlighedsbud. Det er nemlig et guddommeligt perfekt bud, han her fremsætter. Som der står, så vær der fuldkommen, som jeres himmelske fader er fuldkommen. Vi skal altså være lige så perfekte som Gud, og det kan vi naturligvis ikke, hvorfor dette bud er utopisk i sin karakter. Jesus viser os også konkret gennem egne handlinger, at dette er et umenneskeligt bud. Mest tydeligt, da han lader sig ofre på korset, for at tilgive alle, også sine fjenders og bødlers synder. Som han siger i Lukas evangeliet: Fader, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Jesus udtrykker derved, at mennesket ikke er som ham eller som Gud. Mennesket er fejlbarligt, men det tilgiver han og Gud os. De accepterer os, som vi er. Som jeg læser det, er dette kærlighedsbud derfor først og fremmest et pejlemærke. Et billede på den fuldkommenhed, som vi kan stræbe efter, velvidende, at vi aldrig selv kan nå den. Måske er det i virkeligheden evangeliets pointe, at Kristus gør det, vi ikke kan. Paulus skriver i Romerbrevet: mens vi endnu var syndere, døde Kristus for os. Og i Hebræerbrevet understreges det, at Kristi offer var én gang for alle. Jesu selvopofrelse
er derfor frelsehistorisk enestående, og ikke et ideal, som alle kristne bogstaveligt skal eller kan gentage. Samtidig taler Det Nye Testamente også om menneskers ansvar for at beskytte og tage vare på dem, de har fået betroet. Paulus skriver i 1. Timotheus brev: Den, der ikke sørger for sine egne, især for sin egen husstand, har fornægtet troen og er værre end en vantro. Kærligheden til næsten indebærer derfor også et ansvar for at beskytte familien og de svage mod uret. Derfor læser jeg ikke Jesu ord som et krav om at være passiv eller være villig til at udslette sig selv, men som et opgør med had, hævn og bitterhed. Vi må ikke gengælde ondt med ondt, men det betyder ikke, at vi skal opgive ansvaret for at standse det onde. I Romerbrevet skriver Paulus, at øvrigheden ikke bærer svært forgæves, fordi han har fået til opgave at værne om retfærdigheden. Staten og øvrigheden har altså pligt til at beskytte deres borgere. Det er vigtigt, for Jesus siger aldrig, at ondskaben skal have frit spil. Han siger heller ikke, at staten skal opgive sit ansvar for ret og retfærdighed. Tværtimod lærer Det Nye Testamente, at Gud har givet øvrigheden ansvaret for at beskytte samfundet og værne om de svage. Derfor er det svært at læse Jesu ord som et krav om, at vi skal være passive eller villige til at udslette os selv for vores fjender. Derfor er det også centralt, at vi husker hinanden på, at der er forskel på at elske sin fjende, og på at lade ham eller hende fortsætte med at gøre os ondt. Der er forskel på at afstå fra hævn, og på at undlade at standse uretten. Det siger næsten sig selv, at et samfund ikke blot kan vende den anden kind til, hvis uskyldige mennesker bliver angrebet. En far eller mor kan heller ikke passivt sige til, hvis deres børn bliver udsat for vold. At beskytte den svage er måske et af de vigtigste næstekærlighedsbud. Og det gælder også vores egen næste, vores familie. Jesu ord er derfor efter min opfattelse et kald til at elske uden had, men ikke et krav om at opgive ansvaret for at beskytte næsten. Kristus alene opfylder kærlighedsbuddet fuldkomment. Vi andre kan stræbe efter det, men vi bliver nødt til at erkende, at vi lever af Guds og hinandens nåde. Dette er heller ikke blot min tolkning eller mening. Den kristne tradition har gennem århundreder fastholdt denne skelen. Allerede Augustin af Hippo udviklede i slutningen af 300-tallet og begyndelsen af 400-tallet tanken om den retfærdige krig. Senere videreudviklede Thomas Aquinas denne lære i 1200-tallet. Pointen er ikke, at krig er godt, men at magtanvendelse i særlige tilfælde kan være nødvendigt for at beskytte de uskyldige og genoprette freden. Det afgørende er derfor ikke blot, om vi bruger magt, men hvordan og hvorfor vi bruger magt. Hvis vi handler af had, hævn eller bitterhed, har vi allerede tabt noget af det, Kristus kalder os til. Men hvis vi handler for at beskytte næsten og genoprette retfærdigheden og freden, er sagen en anden. Jesu ord er altså ikke et opgør med retfærdigheden. De er et opgør med hadet. For det er hadet, der får volden til at fortsætte. Det er hadet, der gør fjenden til et umenneske. Og det er hadet, der får os til at ligne den, vi kæmper imod.
Som kristne skal vi altid have respekt for vores fjender. Vi skal behandle dem ordentligt. Derfor har vi i Vesten også særlige menneskerettigheder og krigslove, som sikrer, at vores fjender aldrig ender med at blive tortureret eller massakreret i blodrus. Og det er en af de ting, som skiller os fra vores fjender. Så tag i dag næstekærlighedsbudene til jer, og forsøg at udvise omsorg og kærlighed for de svage, som I møder. Og forsøg efter bedste evne at droppe hadet og ønsket om hævn. Men husk samtidig, at I altid har ret til at beskytte både jeres næste og jer selv, hvis I møder mennesker, som vil jer eller jeres næste det ondt. Amen.